Yes, det var ikke meget. Fik set kvartererne og sådan noget. Tænker på at lave mad. Det vil jeg blive magt og sådan noget, fordi så er jeg færdig med alt, hvad jeg skal lave i dag, så kan jeg ligge og lave, hvad jeg har lyst til. Klokken er kun 13 nu. Så jeg kun set, det ved jeg ikke, for 10 minutter kvarter. Så lad os gå i gang med at lave mad. Så er det overstået for i dag. Så kan jeg så se bare gå i seng. Så jeg laver altså ikke video under 1 minut. Så jeg har lavet mange videoer de sidste uge, 14. Jeg har lavet mange videoer mange måneder, så går det bare at få nogle dage, hvor jeg ikke laver så meget video. Men det kan jeg så bare, jeg kan ikke finde ud af det, så det bliver sådan, enten laver jeg bare en masse video, eller så kommer jeg slet ikke til at lave noget som helst video.